Jeg vil fortælle om prokaryotceller og eukaryotceller. Jeg starter med at fortælle om, hvad organellerne er i en dyrecelle. Dyreceller har cellekerner, og det er der, hvor arvematerialet befinder sig. De har en kernemembran rundt om cellekernen, som er opbygget af fedtstoffer og protein. Inde i selve cellen er der cytoplasma, som er tykflydende væske med forskellige strukturer i. Cellen har også en cellemembran, der adskiller cellen fra omverdenen. Inde i cellen er der mitokondrier. Det er der, hvor cellen frigiver energi fra føden. Den har også ribosomer, som er små prikker, der ved hjælp af disse bliver der dannet protein, og produktionen bliver styret af cellens DNA. Inde i cellen er der også ER, og det sørger for transporten af proteiner ud af cellen. Den har også vakuoler, som indeholder føde eller vand. Inde i cellen er der også kromosom, og det er cellens arvemateriale. Her ser vi en plantecelle. Den er opbygget på cirka samme måde som en dyrecelle er, men der er få forskelle. Cellevæggen her, den er stiv, og den bruger cellen som sit skelet. Den har også grønkorn eller kloroplast, som planten bruger til at lave fotosyntese. Prokaryotceller, som den her, en bakteriecelle, den har en cellevæg, som befinder sig uden på cellemembranen. Den har cellemembran, som adskiller cellen fra omverdenen. Den har plasmider, som er mindre DNA-ringe, som ikke indeholder livsvigtigt arvemateriale. Så har den bakteriekromosomer. Det er cellens arvemateriale. Den har også cytoplasma med ribosomer i, som er den tykflydende væske, hvori dens arvemateriale ligger i en stor klump her i midten. Og formålet med forsøgene er at kigge på og sammenligne udseendet og opbygningen af dyreceller og planteceller. I vandpest, hvor man kan se cellevæggene, selve skelettet, og man kan se grønkornene. Grønkornene er dem, som gør, at planten er grøn. Låret, som er en plantecelle, den har ingen grønkorn, fordi at den lever under jorden. Blod, hvor man kan se røde og hvide blodlegemer, det er kun i de hvide blodlegemer, man kan se cellekernen. Her har vi mundhuleskrab, som er dyreceller. Det er individuelle celler. Der er ikke nogen stiv cellevæg, og det er faktisk forskellen på dyreceller og planteceller. Dyreceller har ikke brug for en stiv cellevæg, da mennesker og dyr har et skelet, der holder dem oprejst. Mitokondrier. Her sker respiration, og der bliver dannet ATP. De indeholder DNA, og de er opbygget af en dobbeltmembran. Det var ikke muligt at se mitokondrier i forsøgene. Grønkorn er en af organellerne, og er der, hvor planters fotosyntese foregår. I forsøget med vandpest kunne vi se grønkornene. Cellevæggens form er bygget op som en mursten, som vi kan se på billedet. Her ser vi et ribosom, og både plante, dyre, svampeceller samt bakterier indeholder ribosomer. Ribosomer findes i cytoplasmaet. De eukaryote celler har både frie og fastsiddende ribosomer. De frie ribosomer danner protein til cellens eget forbrug, mens de fastsiddende oftest laver proteiner, der skal sendes ud af cellen. Det har i forsøgene ikke lykkes at se nogle ribosomer. Vi har set, hvad forskellen er på forskellige planteceller og dyreceller, og vi har fundet ud af, at de største forskelle på planteceller og dyreceller er cellevæggen og grønkornene. Cellevæggen fungerer som plantecellens skelet, og grønkornene bruger plantecellen til at lave fotosyntese. Da dyr har et skelet, har de ikke brug for en stiv cellevæg. Dyreceller laver ikke fotosyntese, men i stedet indtager dyr mad.